Nu er vi så kommet ud til drengerøvsmessen Mandi.dk i Tab 1-hallerne, hvor at man kan alt fra slå med en kniv og slå sin telefon i stykker og vinde en ny. Man kan smage på portvin, man kan smage på hjemmebrygget rom fra Nordjylland. Man kan spille bold, man kan spille fodbold, man kan blive bundet fast til en bold. Man kan se på mountainbikes og andre racercykler, og der er rigtig, rigtig mange sjove ting, man kan lave, mens damen derhjemme sidder og får lavet negle, eller ser de unge møder. Ja, hej. Her er vi så ved noget rom, og nogle grise, og nogle flæskesvær, og nogle lakridsrod. Hvad er det her rom for noget rom? Jamen, det er simpelthen en af verdens bedste rom. Det er en dansk rom, som vi producerer på vores eget lille destilleri, Nordisk Brænderi, oppe i Fjernslev i Nordjylland. Nordjylland, det er jo sådan den nordlige del af Danmark. Bare lige sådan, Ja, jeg tror, jeg har været der engang, men jeg er ikke sikker. Nej. Men altså Nordjylland, er du så fra Nordjylland? Ja, det kan man høre på accenten også. Nå, okay. Nej, det kunne jeg faktisk ikke. Nå, men så laver man meget sprut i Nordjylland. Vi har jo Jomfru Anegade, og det er jo en af verdens største aftager af spiritus, og det er bare for dyrt at transportere det, så vi er simpelthen nødt til at lave det ret lokalt tæt på Jomfru Anegade. Ja, super. Jamen hvad så? Det er jo selvfølgelig derfor, der er grisene jo. Det er jo lidt Jylland med grise, ikke? Eller hvad? Jo, det er det. Nu bliver der så også lavet svin på Sjælland, men det er klart, at det er jo det, man forbinder Jylland med, det er jo landbruget. Ja, og nu også sprut. Ja. Hvordan laver man rom? Det gør man ved at tage sådan en brasiliansk rørsukkermelasse. Vi må ikke lave det på danske sukkerroer, så må vi ikke kalde det rom. Så vi laver det på sådan en her. Den er tyk. Må jeg lugte? Det må du. Hvad dufter den af, synes du? Det der mørke, så for brun farin? Lige præcis. Ja. Det er faktisk tæt på brun farin. Det er det bare lavet på rørsukker i stedet for. Ja. Og så destillerer vi det op, tilsætter lidt gær og vand, så får vi sådan en 10% misk, og så destillerer vi det, og så får vi sådan en helt ren, lys spiritus her. Ja. Okay. Ja. Og det er jo så... Nu spørger du, hvorfor det er et svin, der er vores logo. Jamen, det er det jo, fordi at det jo er en sukkergris. Sukkergrisen. Selvfølgelig. Så I laver ikke flæskesvær? Vi laver ikke flæskesvær, nej. Men det når grisene har ligesom levet deres liv, så skal vi jo bruge affaldsproduktet, og det er så derfor, vi har lidt flæskesvær med. Nå, okay. Ja. Hvad er der så i den der den mørke rom? Hvordan putter man bare lidt farve i, eller hvad? Det vi gør, det er, at vi har der vores lyserom, og så lader vi lakridsrødder. Det er sådan her. Mm-hmm. Lakrids stammer jo fra sådan nogle rødder. Det er jo ikke bare det, man køber nede i supermarkedet. Nej, okay. Det stammer faktisk fra sådan nogle her. Fra Nordjylland? Nej, de er så faktisk fra... de er ikke fra Nordjylland. Nå. De er fra Peru, dem her. Nå, okay. Ja. Og der lader vi så de her lakridsrødder trække i vores lyserom, og så trækker det farve og smag og duft ud, og så får vi sådan et mørkrødt lakridsrom. Det er verdens første lakridsrom. Ja. Okay. Og det er verdens første lakridsrom? Jamen, jeg har ikke kunne finde andre i hvert fald. Nej, okay. Vi kan kun lave noget, vi er verdens første med. Ja, det er klart. Ja. Okay. Og også verdens første rom med havtorn. Med hvad? Havtorn. Havtorn? Havtorn. Det er nogle små torne, der vokser ude ved havet. Ved Vesterhavet? Lige præcis. Simpelthen? Lige præcis, ja. Okay. Ja. Må man dufte til det her lige? Skal du ikke have en lille smagsprøve? Jo, det tror jeg faktisk, jeg skal. Så skal du jo... du kan få den lyse eller den mørke, men du kan også have en lille cocktail. En cocktail, det tager jeg. En cocktail. Så bliver det på den lyse rom. Ja. Og så en lille smule limonade. Mhm. Værsgo. Tak. Det er sådan, vi drikker den i gaden. Det er simpelthen sådan, I drikker den i gaden? Ja, det er det. Lidt større. Ja, jeg er også lidt skuffet over størrelsen, men altså, det sker for mig nogle gange. Ja, men det er det. Men altså, nogle gange så er det også bare kvaliteten og ikke størrelsen, man skal gå efter. Ja, det siger mænd. Ja, ofte. Det siger vi her i hvert fald. Nå, okay. Det siger I i Nordjylland? Ja, det siger vi oppe i Nordjylland. Det siger vi i gaden. Nå ja, okay. Det er derfor, I drikker så meget? Ja, det er det. Hvad smager den af? Den smager rom. Og limonade. Den smager sådan lidt sodavandsagt. Altså, sådan, den smager ikke sådan... Altså, harsk af sprut. Som, altså, den har ikke den der alkoholsmag, eller den der håndspritsmag, du ved. Nej. Prøv at smage lakridsrommen også. Ja, jeg tror, det er bedst uden noget, faktisk. Altså, ja, jeg er lidt imod, at man blander sådan nogle gode ting op. Ja.
Det er den rene Jeg bliver helt 43% alkohol, den der. Det er det. Ja. Det er det, vi kalder shots. Ej, den dufter rigtig godt. Ja. Hvad kan du smage? Hvad kan du fornemme? Hvad kan du dufte? Den er stærk. Men og man kan godt smage, at den har en sådan eftersmag af lakrids, men den smager ikke lige af lakrids, når man får den lige ind i munden. Som man siger. Ja. Ja. Ej, den er god. Den er god, når man lige sådan har den inde i munden et stykke tid, og lige ruder den rundt i munden, ikke? Det er det, så den, siger i sidder, gaden den bider lidt i kinderne, ikke? Lige præcis. Ja. Ej, det var dejligt. Det var dejligt at besøge dig. Ja, i lige måde. Tak. Og tak for snakken.